hendes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Tillykke! Håber du kan bruge gaven i dit nye voksne liv. Jeg skal ikke lige hjælpe dig med at få det på. Har du stadig barnlig armbånd? Ja, jeg har haft det hele mit liv. Skal jeg ikke lige tage det af? Du er voksen nu. Ej, er du kun en gang med at skære gulerødder? Gæsterne kommer om en time, og du er ikke gjort det klar endnu. Jeg skynder mig alt, hvad jeg kan. Ej, og det skal heller ikke snitte sådan. Du roder op i det rod, du har lavet i vasken. Og så gå ud og gør dig klar. Sådan. Nu ligner du endelig en voksen dame. Kan du så få det armerne af? Nej. Cry out, is that a lie? 1,000 reasons to smile. Tell you why, consolation to your tears. I'ma light up your way.